det er der, hvor de røde ikke er. Man kan pille dem af. Det vil sige, at man kan også pille den næste af. Så skal du jo tale imens. Now I take this filter. You pick it and up. I put it in this. You pick it up and you place it. And you take it over. Vi lukker bare for et hygges skyld. Skal vi slukke der, ikke? Siger vi. Ja, det har vi gjort på Det den anden får vi video. Har vi den her? De er håndspændt. Tryk lige på en rød. De er håndspændt. Tager man trykket her, så det ikke sprøjter ud. Så de er ret ok løs, men vi skal lige have den her til det. Så du kan spænde under. Godt til at Det lade med ligger det. over. Nej, fordi den har lukket ned på Det gjorde det så. magnetventil dernede. Den er lukket jo. Nej, nu går vandalarmen, Mark. Ja. Nu ringer mit ur og min telefon og alting. Nu kan du teste min gang. Jeg har slået det til. Bare lad den ikke i håndvasken tørre. Det gør jeg altid, før jeg smider noget. Den er ren, her. Jeg plejer at skylde den. Det er nok den anden, der er beskidt. Følsom. Og derfor starter man med et papirfilter, der lige starter med at tage alt faste snask. Så går det den vej. Ja. Når så vandet kommer derfra. Og den skal bare håndspændes med 2 hænder. Der er Ikke noget særligt. Sådan her. Og grunden til, at man trykker på de røde deroppe først, det er bare lige for at tage trykket, fordi der er ret meget tryk på. Eller, ja. Det sprøjter ud i hovedet på dig. Nej, ikke så det er egentlig, fordi den sidder meget hårdt fast, hvis man ikke gør det. Ja, det gider jeg altså ikke filme mig. Hvis vi husker det. Sådan her. Godt. I kan lige skifte det i en. Sådan her. Mega træls. Ja, det bliver redigeret, når vi kommer hjem, kan jeg godt mærke. det kan ikke være for fedt. Vi skal lige Sådan der. lære andre, hvordan de gør det. Nå, okay. Jamen, jeg tænkte, det var sådan noget... Der er en ny spændefilm eller en eller anden. Så hvis vi ikke er hjemme, så kan man så få nogen til at hjælpe sig, ikke? Det er ekstra sække, der ligger der. Hvis sin og den orange ikke er der, så er det fordi, de ligger ovenpå. Dem skal der cirka 5, 6, 3,5. En halv af de orange, og så skal der lige en chat vand i.
Så er det både rent, og det kommer lidt længere ned. Og så kan der igen sættes prop på. Tag lige skumgummidimsen. Ja, det ved jeg ikke. Nej, den. Viser mig sådan her. Okay, nu gør den ikke. Det får den ikke falder ned i tanken, nemlig. Ja. Ja, men det er fordi, jeg skulle lige tørre den ren. For snus. Ja, men det skulle du måske også lige vise. Skumdimsen tørres lige rent for snask. Og så sættes de bare ned, til den siger... Og så skal de 2 strips selvfølgelig ikke være i vejen, når man lukker, når man skal skrue låget på. Og hvis man ikke har fået den helt ned, så sker det helt automatisk, når man skruer den her på, så presser den tingene ned på plads. Så, ind og sæt på. Den der 6 skal selvfølgelig bare have lov at stå og dryppe af. Og så skal den bare smides i hjørnet. Det er push og hiv. Push og hiv. Når man ikke kan hive den af, så er det fordi den stemmer. Så skal vi lukke op for ventilen. Og så er vi klar til at tænde for strømmen. Og så skal vi holde F nede. Og så kører det hele af sig selv igen. Så tjekker man selvfølgelig, at der ikke kommer noget utæthed. Men lige nu går der lige 1 minut, hvor den kører rensning, før der begynder at komme tryk på tankene igen.